På onsdag er der Champions League-brag, når Bayern München tager imod Liverpool. Efter 0-0 på Anfield er det en helt åben kamp, som vi skal se. Og jeg tror, at det er en kamp, hvor begge hold får scoret. Og når Liverpool først får scoret, så skal Bayern München altså score endnu flere mål. Og jeg tror, at Bayern tager den her hjem, for de er stærke på hjemmebane. Derfor spiller jeg på en Bayern München-sejr